Hej, jeg hedder Simon Juhl, og jeg så hedder sammen med Monsun TV's fisseprins, Lasse. Og nu skal vi lige have sådan en lille sludder. Hvordan startede din karriere som komiker? Jeg tror måske altid, jeg har været klassens klovn, ikke? Så det startede nok der. Jeg startede med at lave Banjos Likørstue, hvor det ligesom var, at man blev kendt som sjov. Og det var jo i 2000. Hvorfra at vide, altså helt altså når man, det ved jeg simpelthen ikke, altså hvornår at man vidste, at man skulle, at jeg skulle være komiker. Det tror jeg sgu aldrig, at jeg har ville være rigtig mange ting, men jeg har nok aldrig, altså ikke sådan komiker har jeg tænkt på, at det skulle være, at man har haft lange våde drømme om, at man skulle være komiker. Det tror jeg sgu aldrig, jeg har haft. Hvor får du dine idéer fra? Dem får jeg bare fra, jeg får dem fra min hverdag. Altså jeg får dem altså meget fra mig selv. Altså når man står, når man er ude at handle, eller man synes ens mor stadig er pinlig, for eksempel, ikke? At du ved, at ens forældre kan stadig gøre en sådan helt, nej, så er det godt være, at man står og nok så bramfri selv på fjernsynet og splitter ravne i hjørnen og sådan noget, ikke? Og helt siger mange fyre og sådan noget. Og så en gang, og det har man ingen problemer med. Men så det der med, at for eksempel ens mor, hvis man er ude at handle med hende en gang imellem, så kan det stadig være usandsynligt pinligt. Så helt almindelige ting. Jeg har bare fået lov til at gøre det sådan i større forsamlinger. Hvad gør, at du kan gå på scenen og bare virkelig fyre den af? Hård alkohol. Børneseks og heroin. Min pik forklædt som mad. Jeg har en smalfilm med en tysk teenagepige med utrolig lange skamlæber. Og den ser jeg igen og igen og igen, indtil jeg er helt, helt væk. Jeg elsker med fremmede mænd i masker. Jeg går i dametøj 2 timer før showet. Dameundertøj. Med helt stiv pik går jeg rundt med dameundertøj backstage og råber af ånderne i rummet. Nej, det er heller ikke rigtigt. Det er også forkert. Jeg ville jo gerne have, at det skulle lyde utrolig vildt og voldsomt, ikke? Det kan du godt høre lidt. Jeg prøver altid at lyve. Men det er der bare ikke. Det er altså virkelig kedeligt. Mads og jeg sidder sammen backstage. Og jeg får en kop kaffe som regel. Og lige går tingene igennem den sidste gang. Så sætter jeg en ny streng på min guitar. Som regel. Og tjekker, der er batteri på den. Og så går vi på scenen. Hvad er det allerbedste ved at være komiker? Det bedste ved at være komiker, det er det der med at kunne få folk til at grine og høre folk grine. Hvad er det værste ved at være komiker? Når man laver noget, som man selv tror er hyldende morsomt. Og så kommer man ud, og så er der helt stille. Så er der ikke nogen, der griner overhovedet. Det er jo heller ikke fedt at blive bestilt til at optræde til en begravelse, vel? Det er jo lidt mærkeligt. Det kunne også være slemt, hvis man skulle optræde til et eller andet, ikke? Og så viser det sig, at det var en swingerklub, man skulle optræde i. Og så var ens forældre der. Det ville også være rigtig nederen, ikke? Nej, ved du hvad? Altså, det værste ved at være komiker, det er jo faktisk det der med, at tit så tror folk, man er pisse sjov altid. Så det er meget mærkeligt at stå og købe ind i Netto, for eksempel, ikke? Eller stå, du ved, hos cykelsmeden, eller et eller andet, og man står, og man er lige kommet hjem fra arbejde, og man skal nå at handle, inden de lukker, og der er tusind ting, og man skal altså på posthus, og man skal jo alle mulige, altså alle de der almindelige ting, man nu skal, ikke? Og hvor folk så, du ved, hvor man er lidt småpresset, ikke? Og hvor folk så kommer hen sådan, prøv lige at sige noget sjovt. Det er virkelig mærkeligt, ikke? Eller folk, der tager billeder af en, der er i gang med at købe ind, står og tager lokumsruller, ikke? Eller tandpasta, eller står og skal købe, står sådan lidt og funderer, kan det betale sig at købe det rugbrød, eller det rugbrød, ikke? Og så kommer der sådan en, prøv lige at sige noget sjovt, ja. Det må da være spasser, altså. Hvad fanden foregår der? Kan du ikke lige fortælle en vittighed? Og jeg kan seriøst ikke nogen vittigheder. Så skal jeg lave en, ikke? Og så bliver det sådan noget med super mange, altså med hårde pikke og hakket kød og børn, der brænder og sådan noget. Det er jo ikke sjovt, synes andre end mig. Men jeg har det generelt sådan, at hvis folk med børn kommer hen og siger, prøv lige at sige noget sjovt, og siger, det er godt nok nogle pæne børn, du har, og så griner jeg selv højt. Så plejer de at holde deres fucking kæft. Hvem er den bedste komiker i Danmark, ifølge dig? Lars Løkke Rasmussen vil jeg nok skyde på. Det er måske problemet, at han ikke selv er bevidst om det. Men han er da i hvert fald pænt meget til grin. Forholdsvis tit. Hold kæft, det er sjovt. Altså, han har utrolig meget magt, ikke? Så han, og han formår stadig at fuck op, ikke? Helt hjernedødt. Så han må ligge nummer et, ikke? Nummer to, der er så hans crew, rent politisk, VK-regeringen, Dansk Folkeparti, Pia Kærsgaard, det bliver næsten ikke sjovere. Det bliver næsten ikke, altså fordi det også, så begynder det at blive uhyggeligt.
du ved, altså Christian Tusinddal, det er fandme sjovt noget, det han siger, ikke? Og Pia Kjærsgaard, ikke, når hun sidder der, jamen, man bliver jo... Man, det er jo det der med, at den der fornemmelse af, at man græder og griner samtidig og er bange. Altså, at man kan blive stimuleret på så mange forskellige fronter, det er helt fantastisk, ikke? Måske bliver man også en lille smule liderlig, jeg ved ikke? Sådan lidt halvrynket hjemmehjælper der, der står og hejler i fritiden. Det er til mig evig kilde til usandsynlig morskab. Tredjepladsen, den kunne godt gå til Amalie, Amalies verden. Eller nogen af pigerne fra de unge mødre. Det er så sjovt, så det må man stoppe en gang imellem. Så man kan se lidt af det, så kan man se lidt af det. Så. Og så bliver man nødt til at stoppe med at se det. Fordi det er jo rygende gak. Ej, der er nogen, der skal have noget hjælp, ikke? Der er nogen, der skal have en krammer. Der er nogen, der var forkendt til specialklassen, ikke? Hold kæft, et hul i jorden, altså. Har der aldrig set noget lignende. Virkelig, virkelig, virkelig sjovt, altså. Jeg tror, der er mange, der griner af Amalie, fordi de er skadefro. Fordi de tænker, det var da mærkeligt, ikke? Jeg griner med Amalie, fordi jeg ved, hun har ret i alt, hvad hun gør. Og som sagt, så hedder det Amalies verden. Det, fordi der, så jeg griner med Amalie. Så det må være Lars Løkke, nummer 1. VK-regeringen, Dansk Folkeparti, alt til højre derfor. Virkelig sjovt. Og så den sidste, det må simpelthen være Amalies verden, eller de unge mødre. Hvad vil du gerne være kendt for? Nu vil jeg også gerne sige noget med nogle damer og noget champagne og en kæmpe pik og sådan noget, men det er jo fandme, det bliver jo nok aldrig første elskeren, eller man var en Don Juan, eller så måske bare være kendt for at være god ved dyr, lave en god porresuppe, så det var racerkører, eller man havde sixpack, man var høj og hvid, og bare alle damerne bare var sådan helt. Jeg vil godt være den mand under 40 med de største silikonbryster, men det kan jeg jo godt se, det sker jo ikke lige forløbet. Jeg tror, at det, som jeg er kendt for nu, det er meget, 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 meget glad, ydmyg og taknemmelig overfor. Så det må helst ikke blive værre. Jeg vil også være træt med alle mulige kællinger hele tiden, ikke? Der er ikke nogen, der gider. Bare alle mulige lækre damer, der bare kun gik rundt i sådan nogle små slippers. Det ville jo være. Det er der ingen, der gider jo. Altså, det kunne man jo ikke forestille sig ville være godt for nogen. At der bare var sådan en horde af piger mellem 19 og 25, som ikke ville andet end at bare have fat, bare bruge voldtater hele tiden, på en sådan sød måde. Så jeg er godt tilfreds med at bo sammen med min ven Uffe. Han arbejder endnu det her. Og rigtig sød. Hvad har været din største eller bedste oplevelse i hele din karriere? Gratis mad. Altså når man får rigtig, når man er ude og optræder, og der man er et sted, hvor der er god mad, som man ikke skal betale for. Det er mega fedt. Det handler om, at der er flere pæne piger, der skal lade den tyk dreng i klassen komme til. Han skal fandme også have en chance. Han skal også snaves i knæ. Han skal også have fingre. Der er meget godt at hente i os, tykke mennesker. Hvad var spørgsmålet? For Simon Juhl af, tak til Montun TV, fordi at I gad at snakke med mig. Det har været rigtig hyggeligt. Farvel. Hej hej.